Er du klar nu? Er du klar, så kom op. Jeg hedder Baba, nu kommer jeg hen til dig. Ikke lige over i blomsten, vel? Hvor er Baba? Skal far med Baba igen? Må jeg så bede om Baba? Kan du så komme med Baba? Kom så med ham. Kan du så komme med Baba? Far må skal have Baba. Tak. Kan du så få den? Kom så her. Kom så med den. Ja, kan du så komme med den? Jeg sidder og spytter. Tak. Klar? Grib. Kan jeg så få den? Kom så med den. Kom så med den. Tak for det. Ej, hvor er den fin. Den er så pæn. Kan du gribe? Grib så. Kom så. Whoopsie. Du er dygtig. Ja, det er så fint, som du lægger den sammen. Nå. Hvad? Er du klar? Grib. Så pakker hun den sammen, som jeg gør. Og så dygtig du er. Og dygtig du er. Frister den også til farmor. Ja, det var godt.